har her en konvolut, og som du ser på baksiden, så er der et fint bilde af påskens budskab. Og jeg har lyst til at fortælle dig lidt om det vigtigste af det, som skete i påsken. Ind i konvolutten, så har jeg tre kort, farverige kort, som alle fortæller noget om påsken. Den første, hvem tror du det er? Jesus. Rigtigt. Jesus, han havde jo vandret rundt på jorden. Han havde helbredt de syge. Han havde forsynt om Guds rike. Og der var mange mennesker, som likte Jesus. Men der var også mange, som ikke likte Jesus. Og de, som ikke likte Jesus, de fik Jesus arresteret og hængt ham op på et kors. Du får lov at holde kortet der. Så har vi også en af disciplene. Hvem tror du det kunne være? Kunne ligne Peter. Peter, helt rigtigt. Peter, han var sådan den tøffe disciplen. Han havde forladt fiskebåten, fiskekarrieren, familien for at satse alt på Jesus. Og han var den, som havde sagt, Jesus, uanset hvor du går, så kan du stole på mig. Det var Peter. Og så har vi, jeg ved ikke, om du kan hjælpe det, kanskje lidt vanskeligere, Maria Magdalena, som havde oplevet at blive helbredet af Jesus. Hun fyldte nu Jesus og var også en af de gode vennerne til Jesus. Hvis jeg får Jesus kortet igen, så var det slik, at Jesus han blev korsfæstet. Man hang ham op på korset, og Jesus døde på korset. Den tøffe disciplen, Peter, han, som havde sagt, uanset Jesus, så kan du stole på mig, ved du hvad? Han fornægtede Jesus, og han bandede på, at den mand havde han aldrig nogen gang kendt. Det var Peter. Men da Jesus blev korsfæstet, og efter at han havde fornægtet ham, der var Peter helt knust af sorg. Og så har vi Maria Magdalena. Hun havde også stået og set på, at Jesus var blevet ført op på Golgata. Hun havde set, at Jesus var blevet korsfæstet, og at han døde på korset. Og hun var på samme måde som Peter, knust af sorgen. Heldigvis så slutter historien ikke her. For det var jo slik, at efter tre dage, så gik Maria Magdalena til graven. Og det hun så der, det var, at steinen den var borte, og at Jesus krop ikke var i graven. Hun skyndte sig tilbage og fortalte dette til Peter. Han vidste ikke, hvad han skulle tro, men han løb tilbage til graven for at kigge ind i graven, om det virkelig kunne være sandt, at der ikke var nogen Jesus i graven. Og faktisk, så er det slik, at graven, konvolutten her, den er tom. Tror du på det? Nej. Ikke helt? Okay. Skal vi prøve at snyde den rundt? Ja. Se, den er helt tom. Var det fantastisk? Ikke helt? Nej. Okay. Ja, det er selvfølgelig... Baksiden, ja. Du ser noget på baksiden, okay. Det er selvfølgelig sandt. Det var ikke helt tom. Fordi da Peter han løb ud til graven, så var det slik, at der var en engel, som sagde til Peter følgende. Han er opstået. Jeg ved ikke helt om Peter han skyndte dette, men han mødte Jesus, og der skyndte han det.
Klarer du at holde England her også? Jeg ved heller ikke, om du og jeg, om vi har vi skjønt det. Og faktisk så er det slik, at graven, den var helt tom. Jesus hadde stået op. Og Jesus, det er slik, at Jesus han lever den dag i dag. Det er de gode nyhederne, at Jesus han lever, og at han stod op af graven.